Løjse og velkommen til min kanal. Det er første gang, jeg prøver på at lave en YouTube-video, så jeg tænkte, det vil jeg gøre i dag. Og så tænkte jeg, hvad skulle min YouTube-video handle om? Kommer til at handle om ligesom mange andre. Smagstest. Smagstesten i dag er i de der Kims Chips Battle med Jazzamica, Morten Münster og Anders Hemmingsen. Så jeg tænker bare til at starte med, så prøver vi Jazzamicas. Det er sprøde hjerter med smag af grillet kylling. Man kan godt fornemme en lille bit strejf af kylling smag, men ikke sådan wow, synes jeg. Men det er fint. Så en tår vand, så jeg lige kan skylle 0 smagsløgner. Den næste vi skal prøve, det er Anders Hemmingsen. Og det er nationalchips med smag af stegt flæsk og sour cream. Dem er jeg så spændt på. Vi har sådan 3 banditter her i munden. De er frøderen, dem der. Der kan man godt smage en blanding af den stegte flæsk og sour cream. Den kan altså noget, den her. Skål. Så har vi den her Morten Münster. Og det er Ohøj chips med smag af chili mayo. Og hvis der er noget jeg kan lide, så er det chili mayo. Så jeg tænker lidt. Vi skal putte sådan her på Bad Boys i munden her. Så skal vi have en mere i. Hold da op. Der får jeg virkelig chili mayo vibes af den. Øj, den er god. Der slår stegt flæsk. Men så min endelige beslutning, eller min endelige, hvem der smager bedst, der står den mellem Anders Hemmingsens nationalchips med stegt flæsk og sour cream, og Morten Münsters Ohøj chips med smag af chili mayo. Hvis jeg skulle vælge, så bliver det nok chili mayo. Men jeg tænker, hvis man nu... Jeg skal lige prøve noget. Så er en Anders Hemmingsen national stegt flæsk og persillesauce, og så tager vi en Ohøj chips med chili mayo. Og kombinerer de to. Det kan noget, men vi kan jo ikke også kun gøre med Anders Hemmingsen. Jeg tænker ikke flæsk og kylling det er så godt sammen. Vi tager en Morten Münster, chili mayo, og så tager vi Jazzamica, grillet kylling. Hver for sig, der er Morten Münsters på en førsteplads. Det er den her. Det er min førsteplads. På en anden plads, der har vi den her Anders Hemmingsen med stegt flæsk og sour cream. Og på den sidste plads, der må det blive Jazzamica. Morten Münster og Anders Hemmingsen. Hvis man kombinerer de to chips, det bliver guld værd. Hvis I kunne tænke jer at se mere af sådan noget content her, så smid et like og abonner, og så får I en notifikation næste gang, jeg lægger noget nyt op. Og hvis I vil se noget mere af det her, så hvis den her video den får 500 likes,
så laver jeg smagstest på Mr. Beast chokoladen. Når det så er sagt, jamen, så vil jeg bare ønske jer alle sammen en super fantastisk dag, og I må alle sammen passe godt på hinanden og på jer selv derude. Og så ses vi igen en anden gang. Hej!